Warning, this drug can be used in Denmark because of the hunting law, so please don't do this in Denmark. Thanks. Det er Jones. Ja. Og det er Tobias. Ja. Og vi får lavet vores egen kaninfælde her. Hvor vi har en snor her. Som går ned til den her triggerpin her, som hænger fast på en anden pind. Pinden er så sat op mellem to andre pinde, så den ikke kan ryge op. Så har vi vores galge her. Barrieren, ja. så den ikke kan komme udenom at spise. Det er det her, udenom. Mading. Her. Mading derinde. Og ja, når den her pind hernede, den der, så vil den poppe op. Og nu vil Jones prøve at kaste den her pind ind på den, så jeg kan se, hvad der sker. Som I kan se, så bliver den fanget med det samme. Ja, og så er der faktisk haresteg. Så er du haresteg, så er den død. Lige på stedet. Ja. Det var alt for mig, Jones. Kast den ind. Dårlig kast. Fremkast. 3, 2, 1. Og det er så vores kanin mosquitofælde, man. Og den virker perfekt, som I kan se. Og så er